Alene, vil du starte med Det, der kan siges om det, det er, at man lykkes, når 1 + 1 det giver meget mere end 2. At man får forskellige fagligheder bragt i spil. For eksempel folk, der sidder i centrale stabe, centralt placeret, yderste driftled, når de bliver sat sammen omkring at skabe nogle ting, så bliver der skabt noget stort, og så er det 1 + 1 giver mere end 2. Ja. Og hvis vi kigger på samskabelse, så inkluderer det langt flere interessenter end forandringsledelse. Det involverer nemlig pårørende, borgere og frivillige, så forandringsledelse det er mere koblet op mod top-down. Ja. Den her skal med, at du skal booste forandringen på den tilværelse, så selvom det er et projekt eller en velfærdsteknologisk løsning, der er rullet ud og i drift, så skal man stadigvæk gå tilbage og se på, om de beholder de her arbejdsgange, som nu er blevet implementeret. Yes. Vil du ikke tage den der? Kom over til det? Ja, den der. Jamen der taler vi jo lidt om det her med at være fanget i det vakuum, der kan være, hvor man ikke lige er ude, hvor tingene de sker, men sidder som projektleder helt afkoblet fra hverdagen. Og der er det jo, at man skal have nogle ret klare aftaler om, hvor ansvar og fremdrift og sådan ting, de skal ligge henne. Og den hænger måske lidt mere sammen med den, eller mere sammen med den, der er nedenunder også, ikke? Altså det kræver, at de rigtige ressourcer er placeret de rigtige steder. Ja. Men det hænger jo også sammen med roller, ikke også? Hvad er det, den enkelte har ansvaret for? Hvis man har en rolle som projektleder, hvilke roller og ansvar har man så? Hvad er projektejer, hvilke roller og ansvar har de? Og der er det rigtig godt at få lavet et skriftligt kontrakt, hvor man bliver helt klar på, hvad kan man forvente af hinanden, så vi i hvert fald er sikre på, at vi har nogle aftaler, der gælder for det her. Også hvis der er noget, der går galt. Hvad gør vi så, hvis det ikke er forankret godt nok og i tale, sat godt nok i forhold til den personalegruppe, man er ude og understøtte som projektleder? Og du havde noget med porteføljestyring. Ja, det har jeg, og det er simpelthen for at få skabt noget ejerskab blandt ledergruppen. Så derfor har jeg introduceret porteføljestyring, så når de på ledermøderne får skabt både ejerskab og viden om, hvilke projekter, der kører, og de ligesom også føler, at de er en del af projekterne, og de skal bære det med ud i deres organisation. Og jeg tænker, at man skal i hvert fald gøre sig bevidst omkring, om det er top-down-projekter, det er initiativer, der er gang i, eller det er bottom-up-projekter. Det har helt klart en måde at sige i forhold til både de roller, som man har, den organisering, der skal være omkring det, og hvor meget forandringsledelse eller samskabelse, der er brug for. Er det bottom-up, jamen så er meningen der allerede, og så skal man bare kvalificere den yderligere. Er det top-down, skal man måske bruge mere krudt på at lede efter meningen på at finde de gode argumenter og mål for initiativet. Ja, den har vi skrevet her. Og det er lige netop der, hvor man har brug for tid til meningsskabelse, så man får den der bottom-up-effekt, selvom det egentlig er en top-down beslutning. Så havde vi en pointe mere med det der med at push og pull. Ja, jeg ved ikke, om du nævnte det, men det er jo det her med, at vi må i hvert fald ikke have en organisering, der bremser. Det går lidt sammen med det før. Der skal være en ledelse, projektledelse, der er tilgængelig. At der skal være nogen, der har foden på speederen, som er tilgængelig, sådan at det ikke er beslutningstagerne, der bremser fremdriften i projektet. Og så er der selvfølgelig balancen mellem nudging, pushing og pulling, altså alt efter hvad det lige kræves. Ja. Er vi hele vejen rundt? Er vi? Tak.